liste, Sprint. Har pigerne ordnet tøj, snacks og festlig transport? Nej! Årets sprudlende snestjerneshow skal være perfekt! Vi gentager ikke sidste års råd. Jeg har en fornemmelse af, at vi løber frem og tilbage til Snedalen hele dagen. Undskyld, Sprint. Jeg ved, at vi har løbet hele morgenen. Okay, ny plan. Lad os bare sikre os, at planlægningsudvalget er på rette spor. Så henter vi de funky festlys for at dekorere Honey Huskies fabrik. 3. Drik al den varme kakao, du ønsker. Du kan endda bade i varm kakao. Lad mig nu se. Og nu den anden. Vis mig nu begge to samtidig. Jeg elsker det. Godt gået, Flap. Ja! Det ser godt ud. Jeg håber, du har pakket flere. Du bad os om 50 pakker kækkekastanjer. Flik og jeg har arbejdet hele dagen. Og som du ser, så vejer jeg dem, og Flik læser dem. Det er Flik, er det ikke? Flik! Da jeg sagde samle dem, så mente jeg jo på vognen, og ikke i din mund. Undskyld, Danessa. Vi er bagud. Flik, vi skal i gang igen. Sprint, sig at stjerneshowet ikke bliver som sidste år. Du har ret. Bare briefer Starmobilen til at fungere. Vil alt være fint. Gnist propper klar, Twist. Sandhedens øjeblik. Lad os se, om sprudlende snestjernestarmobilen er klar. Kom nu. Hvad? Kom nu. Hvad? Gårdstænger. Vi. Skuffer. Ikke. Den næste. Ja. Nu er det en festlig transport. Wow, vores venner holder virkelig af os, Sprint. Måske burde jeg slappe lidt af. Tak til alle jer i Sneshow-planlægningsudvalget. Jeg har presset jer hårdt, og I har ikke svigtet mig. Felicity, jeg ved, du har prøvet dit bedste. Vent, hvor er Felicity? Kækkekastanjer kommer forbi. Tak skal I have. Sprint, kryds snacks af på listen. Nu har vi krydset alt på showets planlægningstjekliste af. Hvad? De funky festlys. Selvfølgelig. Jeg havde så travlt med alle andres opgaver, at jeg glemte det. Sprint, hvil dig bare. Jeg klarer det. Tænk, at jeg var så distraheret. Beklager du, Lille. Jeg så dig ikke lige. Er du okay? Er du faret vild? Roast! Hvor er du, Roast? Er du Roast? Danessa, vi hørte et råb, og jeg... Hold nu fjer. Hvem er disse fantastiske damer? Goddag, Enchantimals fra Wonderwood. Vi er de kongelige fra Royal Isle, og vi har brug for jeres hjælp.